Hej og velkommen til Fialas ugeoplæg for uge 32, 2021. Så har Nymund været her sidst i søndags, og så starter vi nu med... ja, det er vist en ny uge. Der skal arbejdes lidt mere her den uge, eller der er i hvert fald lidt fokus på noget arbejde, kan jeg se. Men der er også fokus. Vi tager lige det orakelkort til at starte med. Smoke and mirrors. Røg og spejle. Så der er noget med den her nymåne fra i går af i løvens tegn. Ildtegn af løven jo, det handler om din spirituelle rejse. Så smoke and mirrors går vist lidt ind i forhold til din spirituelle rejse. Om at få klargjort din rejse. Få måske, altså klarsyn, klaviance, klarsyn. Der er noget med klarsyn og få det røg væk. Få det, så du kan se, indse hvad måske, eller få de indsigter, eller du, det er noget med nogle nye indsigter til at leve og udleve livet i femte dimension herfra, fordi nu er jorden færdig, sådan fysisk færdig. Det er ikke fordi skyggesider og mørket er færdigt. Men der pink og lilla, det står for den spirituelle rejse, vores spirituelle rejse, alles spirituelle rejse, også ildtegnene og også spirituelle rejse. Så, og din kontakt til universet, også til at vi ikke er alene og så videre her. Du har guider, du har Gud, Jesus, engel, whatever, der hjælper dig. Hvis du beder dem om det også, din guider er der altid. Så smoke and mirrors får jeg lidt, måske også med, for den her røg væk, ligesom skyggesider. Så det behøver måske ikke være, at alle har så tunge skyggesider. Måske er der bare lidt røg foran her, der stadig ligger og forvirre, så du ikke ser det her klare billede eller klare syn af, hvad det er, din mission eller din tid skal kunne nu, eller hvad det er, du bør begå dig imod og med her i denne her tid og i denne her uge. Så noget med at klargøre noget med at få måske den her røg væk, så du kan se klart. Eller drive noget væk med røgen, fordi der er jo også, man bruger røgelse i forhold til, hvis der er noget mørke, hvis der er noget energi, der ikke skal være omkring os i vores hjem eller på vores krop, sind og sjæl, så bruger vi røgelse til at få det væk. Så det kan også være en afspejling af det, får jeg på det spirituelle plan. Der kom det kort. Vi clarifier det kort med The Emperor. Når jeg clarifier, så får vi ekstra budskaber på det kort, når det ikke selv siger mere. Og her siger Smoke and Mirrors, The Emperor, der er The Empress eller The Emperor, så vi har den maskuline fiktion af kærlighed, selvkærlighed, selvfokus, hvad der er ideelt for dig i den her begyndelse af den her uge, eller måske hele ugen, hvad er det, du skal være i centrum, du skal være i stående eller siddende, i din egen energi, og arbejde for at se klart, men lige nøjagtigt nymånen fra i går og i søndag, her starter vi denne her uge her med en nymåne i løven, så der er noget med, at hvor skal din rejse hen, eller hvor går du hen her fra og nu. Så det er det, der kommer ind over her med de her to kort, og ikke så meget mere, for der kommer ikke så meget mere lige der. Så vi har også... Vi har også i sidste uge har vi to af de samme. Jeg clarifier der, og så ligger der The Emperor her. Så vi tager lige The Emperor, han ligger der i forvejen, her kan jeg se, op der lige nu. Så han arbejder også i den her uge måske på familielivet, rodchakra, find hjem, find sammen, være mere tilgængelig i samvær, i flowet, i... Ja, så, altså hvis nogen kommer og spørger ham om noget, så er han åben for at svare. Han hjælper og støtter. Og omvendt, så arbejder han måske også indad, eller hun, eller han. Det er jo jeg alle sammen. Arbejder vi indad, eller vi er i gang med at skabe det nye fundament af rodchakraet af vores... fordi det er det, vi har healet på i de sidste 7 måneder. Det er vores rodchakra for at blive fri, så vi kan rykke op i femte dimension, hvor der er... femte dimensions energiniveau er jo meget, meget lettere, så vi kommer væk fra skyggesiderne hernede i tredje dimension og skal op, og det er det rodchakra, den røde farve for roden, afspejler, at vi har arbejdet os fri, eller stadig nogen arbejder stadig væk og har fokus på at blive færdig, og
hele og afklimatisere al den gamle energi, så det kan komme ud af din krop følelsesmæssigt og på forskellige plan. Så The Emperor, han inspirerer både til stadigvæk at huske, at der kan være arbejde i den her uge og fremadrettet med hensyn til de rodchakra og din fortid, trauma, barndom, whatever, mislykket parforhold eller hvad det kan være, at du får det gjort færdigt her, eller du arbejder imod at blive færdig. Så det er det, The Emperor, han ligger med en god jordforbindelse. Jeg skal lige finde min kort. God jordforbindelse og masser af, jeg får sådan entusiasme ind over ordet entusiasme. Og der kom to kort, vi skal clarify der med. Og samspil med det, så kommer Princess of Cups vandtegnenes kort. Og Princess of Cups kommer også netop lige med en nymåne og siger, at det var nymåne i går. Eller det var nymånen i løven her sidst, der satte det i gang, ja, i går. sætter gang i det her perspektiv af for endnu mere kærlighed og livet i harmoni og balance, at det flyder. Harmonien, balancen, kærligheden skal flyde herfra. Det er så, man kan nyde, så man kan være sammen familiemæssigt, kærlighedsmæssigt partnerskab i forhold til din succes og dit job, din bolig, altså så alt kan spille sammen og blive en nydelse herfra. Vi har også Ten of Pentacles, en 10'er handler om, at når man completer, altså den her uge arbejder vi igen imod at blive completed eller komme op på det højeste niveau, du kan. Og blive ved med at blive ved med at sigte efter det højeste, fordi 10'er er det højeste i forhold til ligesom rejsen, kan man sige, og 10'er handler om, så kan du komme op og lave det her gennembrud, når du er op på en 10'er. Så vi arbejder imod værdier op på et højeste niveau her også i den her uge. Men roden, rød igen, rød på hende, rød på ham. Læg mærke til, hvad der holder os tilbage. Det er roden, og det er følelserne. Og det kan også ligge i hjertechakra og sjælen stadigvæk også. Men det er roden, der tynger generelt sådan fysisk i kroppen. Og det sætter jo ligesom afspor i, når du skal ud med dit lys og i energien for noget til at manifestere sig eller opnå noget. Og så forestiller du, at du har et rodchakra, der er sådan tungt hele tiden, der holder dig nede. Og så skygger måske og noget mørke, der bliver med, og så klister sig fast for at holde dig nede i de blokeringer, du måske stadig ejer. Så bliver livet ikke så nemt. Men der er alt god grund til at arbejde med det, fordi der er virkelig gode, store kort her i den her uge, kan jeg se. Og vi havde The Emperor, når vi siger det igen. Jeg viser lige igen The Emperor, og vi har også The Empress. Så der er vist noget med The Emperor. Hun er også i rødt tøj, og hun er gravid. Føde noget på ny med nymånen her fra i går i den her uge med at bruge den her nyfødsel til at føde dig selv. Du skal føde dig selv på ny. Der er masser af transformation også i den her uge med sommerfuglene. Der er masser af fokus på måske mand, kvinde eller kærligheden mellem mennesker. Mellem i et forhold, i at få at være i et forhold, eller komme i et forhold, eller arbejde med det forhold, I skal have gang i eller har gang i. Fordi roden, når vi kører og er i balance og harmoni i rodchakra, så der, og det ikke tynger, men det flyder i stedet for, så er der noget, der virkelig kan manifestere sig sammen i energien og hver for sig selv og din egen rejse. Wow. Wow. Så der er noget her i den her uge. Der er nogle i hvert fald, vi skal lige have, fordi der er nogle svære kort også. Skyggesider af kortene. Men det er Ten of Swords. Så der er igen en 10'er her. Vi havde Ten of Pentacles lige der. Før her, og nu har vi også Ten of Swords, og Ten of Swords, skyggesider, mørket, lufttegnets kort, også lufttegnet står for sådan rationelt liv, og rationelt god til at være rationel i livet på mange måder, men 10 igen, det er når vi arbejder lige at complete, så flere her med den her nymåne kan igen få hjælp til via den her uges energier, til at arbejde med de her skyggesider, via dig selv, via at du for rodchakra igen rød der. Rodchakra arbejder med roden, arbejder med din forandring, healer, forlader, så kan du blive fri af de her skyggesider.
Og Tænder Sort, det er igen så en uge, der virkelig arbejder intenst med nymånens kraft fra i går søndag og ind i den her uge, får vi energi og fokus på, at skyggerne igen er intense hos mange, og I skal arbejde med dem, fordi manifestationerne, halschakras farver, blå farver her, vi kan ikke manifestere. Vi kan ikke få vores valg og vores ønsker i gang, før de skyggesider er healet. Så kan vi i hvert fald ikke få det på det højeste plan. Så kan vi få måske nogle små ting åbnet og sådan noget ind imellem af behov, men vi kan ikke få det, der completer hele vores liv, eller hele din sådan, succes, der bare flyder, eller kærligheden, der bare flyder, eller det hele bare flyder. Så man tæller sig også, så der arbejdes også på i den her uge, at befri jer, og hele, og blive færdig, og fri, og være sig selv. Der er ikke noget bedre, end at være sig selv uden skyggesider. Det er sådan bare sådan at komme hjem i sig selv, og kunne være sig selv, og bygge sit liv på den måde, du har lyst til. Så der er noget med de her uge, Awaken the Lion med skyggesider, der løven, ildtegn, hvis kort her, eller i hvert fald, løve er en ildtegn. Der er noget her på jeres spirituelle rejse, der skal vækkes her i den her uge. I skal indse, I skal væk jer selv, I skal væk processerne, I skal vække de initiativer, eller de valg, eller hvad det er, I har brug for at vække, eller følelserne, kan det også være for nogen, at der er nogle følelser, der vækker sig endnu mere i mennesker her i den her uge, i jeres sjæle, i dig måske, og ser måske, hvad det er, du virkelig har passion og lidenskab for, eller hvad det er virkelig, du savner i forhold til følelsesmæssigt, kærlighedsmæssigt i dit liv, kan det også handle om. Og vi har, vi kan tage med Awaken the Lion, der tager vi lige The World, og se, hun har gang i energien, hun svinger rundt med de her energier, energifokus, der er både turkist og grønt, det siger blot, kommunikation, valg, manifestation har hun gang i energimæssigt, se, hvordan hun, alt er energi, hun bruger sin energi og holder energien i gang. Og vi har nemlig også hjertechakra, altså sjælen og hjertet, kærligheden. Så hun sender kærlighed, hun sender ud af balance, altså alt i balance her i sig selv, på sine manifestationer. Energi imod sine manifestationer, imod kommunikation, imod at opnå eller være og, med den kærlighed eller den succes, hun gerne vil være. Og gå imod den eller tiltrække den eller være i den, hvis hun, han, du har den allerede. Så er det med at holde energien i gang, og ellers arbejder vi for energien her i den her uge for at få det i gang. For jer, der ikke har det i gang, jo. Vi klæder for lige med et kort. Et enkelt kort. Det er den der. Valør for at opnå noget. Seven of Wands. Så der skal arbejdes noget lidt. Der skal måske flyttes noget. Søsættes noget, der skal gøre. Altså, vi skal også være i bevægelse her i den her uge. Og med løven også i bevægelse, det er også, løven er også ildtegn. Så Wands kort her. Så der er noget med noget bevægelse, hun bruger sin energi, han bruger sin energi, løven er klar til at bruge sin styrke. Sæt det hele sammen her i den her uge og brug det konstruktivt. Knight of Swords, tager lige lufttegnets kort igen med skyggesiden, kortet og mørket og frygten. Men her Knight handler om at komme fremad. Nu er der måske flere, der opdager med den her nymåne, I er mere fri, eller I skal gøre jer fri, og nogen, der skal gøre mere fri skyggesiden, og måske søger I imod, hvordan I kan gøre det, eller I følger jeres intuition. Andre er mere skyggefri, eller helt skyggefri, og kan lige pludselig få det her, de her lufttegns, den der rationelle energi til at fungere, i stedet for og bruger den til at blive rationel og sige, okay, nu handler jeg på det der. Nu kan jeg mærke, at jeg er fri. Nu kan jeg gøre Gud. Nu kan jeg, Gud, jeg kan manifestere, eller Gud, jeg kan få noget igennem. Noget begynder at åbne sig, og så begynder du selvfølgelig at sige, så skal jeg have mere, eller så skal jeg også lige have fokus på det der, og så skal jeg også lige have fokus på det. Så der kan også være nogle åbninger og noget for jer, der er skyggefri, eller så langt i jeres skyggesid processer, at I kan manifestere her i 5. dimension. Og det er jo det, vi har arbejdet og knoklet for i de sidste halvandet år. Især, vi har kørt den 15 års proces, og de sidste 5 år har været intenst imod alt det her konstant, og de sidste halvandet år har drejet sig om skyggesiderne.
så at sige. Så vi Justice, Knight of Swords, så der er noget med Justice her på det kort. Og den her tid og den her uge, så der vil komme noget retfærdighed, der vil komme noget vækst med den her nymåne for søndagen, for, nu, for dem, der selvfølgelig står i balance, dem, der er i sjælen og hjertechakraet, er står i balance i forhold til det skyggeside arbejde, der skal gøres, og andre arbejder i forhold til at for, altså lære, at det er det, I arbejder mod, så I bliver for oprejsning i, så I ikke kører surt i det, selvom det er skide hårdt arbejde, det der skyggeside arbejde. Og det er kedeligt, og det er ulækkert, og det er meget grænseoverskridende mange gange, hvis der virkelig er skygger tæt på. Og selvom der bare er sådan en almindelig skyggeside på en vis plan, så er det jo stadig en energi, der er inde at dominere over dig, eller får dig til at vælge dit dårligste i stedet for dit bedste. Og man ser det en gang, mange gange. Så der er noget med også at se her med sommerfuglen transformation igen. Se og gøre dig klar til at vækste og tage din rejse her med den her sommerfugl. Så i den her uge også, der har vi Beautiful Uncaging. Så der er noget, der skal pakkes ud eller åbnes op for. Noget smukt her i den her, og måske søge nogen efter nøglen til sjælen, til hjertet i jer selv, eller til kærligheden mellem mennesker. Fordi alt efter hvor langt de er, nogen er længere end andre selvfølgelig, så nogen kan tage nøglen måske og åbne op til hjertet, nogen tør måske, nogen kan, fordi de er skyggefri, og nogen skal måske stadig arbejde imod, igen rodchakras farve og rød her, og følelsesmæssigt, samtidig med at der er også orange, så der er også noget med harachakra, vores, det kan være kontrolgenet, at lægge det kontrol på hylden og arbejde i stedet for med energien, det er den eneste vej. Vi kan ikke kontrollere livet, og du kan ikke hamre dig ud af at skabe livet, eller tro, du selv kan skabe det. Det kommer ikke til at ske. Gjorde det dårligt i tredje dimension, og i femte dimension her kommer det slet ikke til at ske. Så det er ikke den løsning. Du bliver nødt til at finde nøglen til løsningen, og det gør du ved din spirituelle rejse. Og når man siger spirituelle rejse, så spørges det ikke at være spirituelt på den måde. Det handler om at træffe nogle valg. Det handler om at komme fremad via manifestationer. Sæt gang og fortæl, hvad det er, du vil i fremtiden, nuet, whatever. Så er der energi på, så kan dine guider, som du har på, alle har guider på, når vi bliver født, fra til vi dør. Og dem kan du, de bruger at hjælpe dig, de hjælper dig til at søsætte din rejse, og få dig til at træffe dit valg, og få dig til at sætte energi på, osv. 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 Men det kan også være noget med noget healing, også stadigvæk, som ligger her og arbejder med det her hjerte imod helhed. Og åbner op, fordi når du er færdig, når man healer færdig, så åbner energien sig selv, kan man sige. Så er der bare åbent. Så vi skal lige have det her kort. Vi har The Moon. Så en måne, hvis vi ser, vi har en nymåne med, så det kan også være en nymåne, den er også der. Nymånen søsætter, og nymånen er jo nybegyndelse, så der er noget nye åbninger her, eller du arbejder med at finde de nye åbninger her den her uge. Du skal dybt ind måske, du skal ned i sjælen, du skal ind og mærke, du skal ind og sætte kærlighed på dit livs energier her i den her uge, så du kan tiltrække med hjertet, så du kan tiltrække følelsesmæssigt og med sjælen her i den her uge, det du har brug for. Great big love, det sidste kort. Så vi arbejder på højeste plan imod stor kærlighed på jorden, med jordens energier, med vores altså egen kærlighed, så vi kan give kærlighed i fuld favør til andre sjæle, mennesker, altså børn, din partner, kommende partner, familiemedlemmer, dit eget liv. Der er noget, man manifesterer med hjertet, man bruger hjertets kraft til at manifestere, brug. Der er også noget lyserødt i rødchakret, det er rødt, men det er også lyserødt og pink og bordeaux. Der ligger noget med roden her, men i lyse, sarte farver. Så der er noget med at gøre, måske gør det, jeg ved ikke, for sådan ligesom noget fin, gør det på en fin måde. Det er måske lettere at gøre det på sådan en fin måde, en flydende måde i den her uge. Livet, manifestationerne. Der er også fjer, så der er også noget med renhed, fjerne op over hjertet her. Generelt sådan at surføre os selv, får jeg ind med balance, være god til at kommunikere, være god til at
manifestere i den her uge, sætte energi, have hjertet bag og være open-minded. Wow. Der skal åbenbart to kort ud. Fordi der kommer også Four of Cups, vandtegnets kort, som står for flydende kærlighed, harmoni og balance, etc. Og så står der luksus. Og så står der, ja, sidder hun med fuldmånen her, og så sidder noget arbejde, eller vi kan fulde ende måske her med den her nymåne den her uge for nogen. For sidst den fuldmåne den 24. som var sådan en afsluttende jordtransformations fuldmåne. Great big love til dig selv, til dine muligheder, til din succes, til din kærlighed, kommende kærlighed, nuværende kærlighed. Kærligheden til rejsen herfra. Hun sidder i en lotusblom, som vi sagde, balance, harmoni, matcher kopskortene. Og selvkærlighed og masser, og noget med at skabe masser af lys til jer selv. Og til sidst, The Lovers Clarify, den kom også med. Så kærlighedskortet er ind over kopskortene, står for kærlighed og great big love. Så der er al god grund til her i den her uge, at der er noget med kærlighedslivet, der flyder for flere. Nogle er måske sammen i noget nyt her med nymåneskær. Nogle starter måske et nyt forhold og begynder at ses med nogen. Nogen finder måske en gammel kærlighed, der kommer tilbage, der endelig kan sprudle her med nymånen. Eller I er i gang med det. Der er i hvert fald fuld fokus på kærligheden i den her uge. Og god, altså en god vækst og en god energi til, at kærligheden kan få sit tag tilbage, selvom der er skyggesider. Selvom fordi skyggen bliver trukket mere og mere tilbage. Det er ikke fordi, at alle er rene overhovedet, ikke? Men, og det skal I arbejde, I skal altid gå efter at blive helt rene. Det er ikke særlig lækkert at have sådan nogle skyggesider på sig. De skal ikke være der. Så, men det giver stadig grobund for, at kærligheden åbner her i den her uge. Og så kan lyset vinde, og så kan vi få skyggesiden lidt altså længere tilbage igen, så det ikke er så kompakt, som det har stået længe, og prøver at vinde over lyset. Så det bliver lettere for os sjæle her i den her uge. Så jeg håber, du kan bruge det. Vi ses i næste uge.